I supermarkedet ligger der en masse frugt og grønt, som alle glæder sig til at komme med dig hjem og blive til lækkert mad. Men der er nogle varer, som aldrig kommer med hjem, hvis de eksempelvis har en underlig facon eller er tæt på sin udløbsdato. Det kan også være fordi, at supermarkedet får nye varer hjem til butikken. Og fordi forbrugeren ofte kun vil have det nyeste, er der ikke længere plads til de ældre, som nu pludselig er i overskud. For det meste bliver overskydende varer smidt direkte i skraldespanden, selvom de stadigvæk er ganske friske og sagtens kan bruges. Regastro arbejder for at sætte fokus på dette madspild, og overtager de varer, som ellers ville være gået til spilde, for at give dem nyt liv i sjove og spændende workshops. Den 30. til 31. august sætter vi fokus på madspild til Arla Foodfest i Kongens Have. Her kan du komme og være med til at lave din egen lækre juice af frugt og grønt, og se hvor nemt det er at lave din helt egen mysli med blandt andet overskydende rugbrød. Så vær med til at vise, hvor nemt det er at bruge de overskydende fødevarer til at lave en lækker og sund morgenmad. Det er nemlig slet ikke så svært at skære ned på madspildet. Vi ses til nogle spændende og sjove dage i Kongens Have.